Altså alt det der med at have noget andet tøj på. Det var en virkelig dum idé. Jeg var jo helt til grin. Jeg gjorde det jo kun for at imponere Alexander. Det giver ikke nogen mening. Altså, han har jo ret. Vi er jo bedre som venner. Han er en af mine allerbedste venner. Altså, det ville jo bare ødelægge vores venskab. Men jeg glæder mig til at spille fodbold med drengene igen. Det er fedt at være med og kunne spille og bare have det rigtig hyggeligt i stedet for at snakke om alt det der pigetøj og mærker. Jeg forstår det alligevel ikke. Jeg kan ikke rigtig følge med. Så altså, jeg glæder mig super meget til at spille fodbold og bare være sammen med Alexander, bare som venner igen.